Jamen her så sammen, og velkommen til endnu en ny video på kanalen. I dag skal vi simpelthen optage julekalenderen, og det er det episode 8. Og i dag optager jeg sammen med Gøf XP selvfølgelig altid, fordi ja. Det er jo mig og hans julekalender. Og så optager vi også med en subscriber med navn Valdemar. Jeg har spillet ret meget med ham, free mode og sådan. Ja. Så han ville gerne være med i vores video, allerede Valdemar. Jo, det er helt rigtigt. Ja, okay. Okay, men ja, i den her video, så skal vi prøve at røve så mange butikker, vi kan. Og jeg synes bare, vi skal starte, fordi vi er allerede på 10 efter, som bare, jeg ved ikke, hvorfor. Ja, vi har lavet sådan, at Jonas, han er ham, der går ind og røver ham derinde, og så skal jeg stå og beskytte, og så valgte mig, han skal være klar til at køre os. Ja, men seriøst, hvordan kan jeg allerede på 10 efter mig? Jeg ved det ikke. Jeg har også lige fået det. Jeg har tre stjerner efter. Jeg gik ind i shoppen, og så fik jeg politi efter mig. Nå, men det er sikkert, fordi jeg gik med pistol. Okay, lad os køre. Go. Så er vi klar til næste. Hvor er den? Jeg sætter prik. Den lige her. Oh fuck. Ja, du kører flot, det må jeg sige, Valdemar. Ja, jeg kører bedre end dig, ikke, Jonas? Ja, okay. Det skal være ikke så svært. Ja, yeah. Vi har, ja, det er den første butik. Jeg prøver at sætte sådan en timer på, mens jeg redigerer videoen, sådan, så at I kan se, hvor lang tid det tager at røve alle butikker. Hvor mange er der? Er der 21? Der er 20. Er der ikke? Der er 19. Jo, det er 20, fordi vi lige røver det, indtil forsvinder den, jeg får med det. Ah! Nej, Jonas! For helvede, står bare. Hvorfor skulle du også lige dreje for helvede? Ja, jeg skulle bare lige køre drifting. Åh, vent på mig, mand! Dej, motherfucker, giv mig al din blade! De dejlige, flotte blade, ja. Jeg tror, vi skulle have valgt en anden til at stå og skyde. Hold kæft, jeg rammer et ord. Lol, og ham den ene politi, men han forsvandt. Jeg skal også lige have pengene. Og det er også meningen, at man skal ikke kun dræbe, man skal også nå at tage pengene fra disken. Så man sådan også får en masse penge af det. Åh, Valdemar, han bruger hjemme. Det her, det er to butikker, vi har røde. Lad os bare skynde. Nej, kom nu. Du skal skynde dig. Let's go. Det skal gå stærkt, det her. Okay, næste butik, det må være, det er den her. Og Rasmus, han er sådan en, der sætter, hvor vi skal køre. Ja. Er der waypoint, mand? Jeg er bare down. Ja. Ja. Det skal der også være en, der gør, jo, helt klart. Ja, men det er altså være en, der skal være der er bulletproof, så bare kør. Sådan her video med, hvor vi røver så mange butikker, fordi jeg har altid prøvet og sådan, at ja, jeg har altid prøvet at lave sådan en ordentlig video, hvor jeg prøver sådan at røve alle butikker, men det gik ikke så godt. Jeg har lagt en video ud med det, der fik jeg noget at røve to butikker. Man skal jo regne med, at man også får politi efter sig, og så skal man ind og alt sådan, det er virkelig svært. Men hvis der er nogen af jer, der har optaget, hvor I sådan røver 20 butikker alene, så... Ej, for helvede, kør! Det duer ikke, det her. Ikke springe det der i luften, det bliver slemt, det her. Det bliver galt. Og hey, jeg kan sgu da hjælpe med at springe i luften. Ja, det tænker jeg også. Jamen, pas nu på. Jeg bliver sådan bange lige nu. Rasmus, jeg styrer på det, bror mand. Ja, det er det, jeg er bange for. Okay, jeg tror, jeg skal lige lade de der, ja. Okay, godt nok, gør. Stop. Åh, hvad laver ham der? Fuck, vi tager ham der. Hvor fanden er, døren er der. Okay, giv mig alle de penge, eller hvad? Det er så fucking klam, at man får sådan, man har sådan et våben uden for butikken, så når man går ind af den, så har man bare ikke nogen. Det er så klam. Ja, så forsvinder det. Ja, så bliver man helt forvirret. Nå, kan man ikke komme over disken? Kom nu. Åh, der er en, der skyder på mig et eller andet sted fra. Nå, lol, der kommer sådan en bil! I kom nu, kom nu, alle, kom nu! Nej! For helvede! Er det nu, eller hvad? Kom nu! Hvor fanden er bilen? Kør! Det er svært der, vi er allerede 4 stjerner efter os. Waypoint. Nu skal vi helt over på den anden side af mappet. Fuck man, det bliver svært. Men det skulle være luksus, hvis vi får det væk på tide. Ja, jeg ringer, nej. Hallo, hvis jeg har stikkebom, så kast den. Okay, jeg har faktisk... Mikro SMG eller hvad det hedder. Ja, okay. Jeg skyder med den der mini SMG. Jeg kan ikke finde ud af de der bomber der. Jeg kommer til at springe os i luften ind. Ej nej, det skal jeg nok. Jeg styrer på det. Det er klar Jonas. Det er klar Jonas, ja. Nej, ikke. Det var ikke det, jeg mente. Jeg styrer på at springe det i luften. Jeg vil aldrig springe jer i luften, fordi jeg er så flotte. Ah, okay. Jeg synes, min bukser er mere gønne. For helvede, hvad fanden?
Du sagde, du kørte bedre end Jonas. Ja, Rasmus. Ja, det vil fortsæt fra Jonas, Jonas' speed var sprunget nu. Bedre end mig, mand. Nej, det er sgu også lige. Den der bil, den glider faktisk også meget. Ja, det vil jeg så også lige sige til mit forsvar, at den glider okay meget. Ja, det er bare dårligt til at håndtere den. Dig, der havde skrevet på en video, at hvorfor vi kører den her bil. Det er på grund af det, det er vores dejlige julebil. Nemlig julebil. Hallo, kom nu, spring den der. Nej, heste, en julemand har sgu da ikke heste. Jeg mener, regnstyr, ja. Det har vi desværre ikke. Ja. Det var der ikke lige penge til. Det tror jeg sgu ikke, man kan have. Hvad fanden laver du, mand? Oh shit! Det her, det her. Okay, er vi klar nu, gutter? Ja. Nu. Prøv at stop. Lad os komme ud. Kom nu! Nej, jeg for... vil ind! Dø! Minigun. Næh. Kom nu, giv mig, ja, giv mig de der penge. Tak. Ja, please. For kæft, der er mange penge. Nå, lad os gå ud. Heller, jeg når ikke at få nogen af de her kills, mand. Du tager mine kills. Og der er ikke flere personer. Kom nu, alle sammen, kom nu. Hvor er I? Nej. Der var ikke plads. Der var ikke plads. Nej, Chase, bilen bakker bare, hvad skal du ske? Så har du taget min plads. Fuck, du er klar, man, Emil. Bare en eller anden plads. Hallo, er the fuck? Er bilen blevet taget? Den gik i stykker. Ej, hvor nederen det der. Jeg sad inde i bilen, så bakkede den bare. Jeg troede, I var stadig bare inde. Jeg ved heller ikke, hvad der sker. Nå. Ikke så godt der. Nej, vi fik 4 butikker. Fik vi ikke kun 3? Altså, der mangler 4 derinde. Der er 16 butikker tilbage på mit kort. Nå. Så må vi bare lave et eller andet. Vi fader jo missionen, men så... Jeg tænker lidt, skal vi tage... et race eller deathmatch eller noget? Vi kan godt køre noget race, hvis det er. Okay. Den der jumps. Jonas mangler nogle wins, nemlig. Vi gør jumps igen. Ja, det vil jeg gerne. Okay. Som sagt, subscriberen bestemmer, hvad vi skal lave, så... Det er så selvfølgelig det, han vil. Ja. Yeah. Let's start! Han er kongen. Jeg er i gang med at host. Fuck, jeg synes, det var vildt, vi klarede det så godt alligevel. Ja, sgu det ikke godt, mand. Det var også fordi, I havde mig med. Ja, jeg er død. Det var fucking min skyld, mand. Og så havde Jonas faktisk taget en plads, jeg løb derovre, hvor det... Ja, Rasmus, du har helt ret, det var så meget din skyld. Plads det skulle være, altså jeg tog bare en eller anden plads. Ja, præcis, men så da jeg gik hen til dig, så tænkte jeg sådan, fuck, mand, der sidder du fandme, så tænkte jeg, nej, så flytter du der garanteret, når jeg kommer hen. Det plejer den, så den går på den anden side. Ja, men så blev du bare siddende indtil, at jeg skulle blive skudt. Nå, Gunf XP, joined, og Valdemar, og, nej, jo, Theo, han vil også join. Bror, hvor fedt. Så lad os bare. I'm ready or not? Han joiner stadig Theo på min skærm. Ja, det gør han op på min. Ej, please, se at hans internet ikke crasher eller sådan noget. Sådan her, let's go. Jeg hader bare det der med, at hvis en eller anden har dårlig internet eller sådan noget, og bare sådan disconnecter, så skal vi vende på ham, mand. Altså, vi skal vende sådan i... Nå, er det derfor, det nogle gange tager så fucking lang tid? Ja, fordi så lige pludselig så står der bare disconnecter, eller han disconnecter. Det er der ikke customs med? Det var jo ved mig, var der. Jeg kan ikke... Ej, nu har jeg taget en eller anden lortebil, tror jeg. Jo, der var også med mig. Jeg fik min Bugatti. For helvede, du er ikke... Ej, for helvede, Rasmus, du vinder. Hvorfor så tror jeg ikke? Så jeg får sådan en, ej, hvor er det lort, mand. Nej, hvor er det dum. Så valgte jeg Mars bil, mand. Den er... Jeg vil se, hvor grænt den er. Det. What the fuck? Jeg nåede det jo ikke så hurtigt trykket, mand. Det var helt vildt. Lad os se, om jeg kan få speed. Det kunne nej, please. Jeg failede speeden, mand. Den sådan kom et sekund før, eller sådan noget. Beast mode on, Jeg håber ikke, Theo han kan finde på at køre mig af, fordi jeg kørte lige ham af. Var, du kan ikke vinde. Det kan du godt, mand. Hvordan er det, man skyder de der missiler egentlig? Ej, hvad laver du, Rasmus? Det var ikke min skyld, det var der, der kørte ind i mig. På dyt-knappen. LOL, Jonas, din fæk. Hvad? Åh, oh, ja. Yeah. Det er værre, mand. Man. Jeg får bare lige førstepladsen en gang, mand. Hallo, hvordan er det, man skyder kæft, de der missiler? Hold kæft, hvor dårligt din fæk, og så videre. Ej, det er ikke på dyt-knappen. Det er en knap, man dytter på. Ja. Nå, okay, fint. Hvad hedder det? L3? Jeg har aldrig vidst det, mand. Er det ikke den, der hedder L3 eller sådan noget? Jeg ved sgu ikke, jeg kalder bare dyt.
Dytte, dytte, dytte. Nej, hvor det stille og roligt der race. Nej! Fuck dig, Rasmus. Du er så klam. Nej, du må sgu ikke komme af, din fag! Du er klam også lidt. Du er sgu da så klam, Rasmus. Jeg overhalder sgu da bare. Stille og roligt, mand. Så bare... Nej! Kom nu. Hallo, Rasmus. Please, vi vender. Rasmus, jeg vidste bare, du ville. Hvad laver han? Hvorfor stiller han sig ud? For en gang skyld tager jeg faktisk hoppet, og alligevel klarer jeg det, mand. Kom nu, please. Oh my god, det er den nøje. For at være ærlig, kan jeg bare... Jeg er bange. Jeg tog, at I crasher mig hele tiden. Det var Jonas' skyld, mand. Nej! Hvor er du klar? Dø, mand. Hvad skal der ske? Så klar, Rasmus. Jeg gør mit bedste. GG. Du er så klam. Det kan vi godt blive enige om. Du er så klam. Du er så klam, Rasmus. Hvad plads kom du på, Jonas? Nej, jeg kom på tredje. Ja, hvordan har jeg sådan en skodbil, plus jeg taber? Ja, hvis du har en ordentlig bil, så vil du også have overhældt mig. Nemlig. Kun af Rasmus. Jeg er ligeglad, vi tager en replay. Sindssygt. Altså, på det igen, eller hvad? Ja. Helvede, mand. Du er så klar, Rasmus. Du er så klar. Det er dig, der vælger GTA race. Ja, det gør jeg nemlig, fordi så det ville være sjovere, men du gør altså sådan, ej mand, jeg kan slet ikke beskrive det, fordi det er så retard. Og han synes bare, det er skide sjovt. Ja. Fuck, det er hyggeligt. Yeah. Join er snart. Rolig. Ja, jeg er joined, ikke? Ja, det skal gå hurtigt, jeg skal vinde der. jeg vil faktisk gerne lade alle sammen vinde, for en gang skyld. Ja, tro på det. Du kan bare vinde. Må jeg godt vinde? Ja, du må godt komme, Rasmus. Nej, det må jeg godt. Ja, ja, selvfølgelig. Du kommer bare, bror, mand. Thumbs up. Kom så. Hvad betyder det der at bede og byde ting? Byde, så kan du sådan, hvis du byder 10.000 på ham. Ja. Og hvis han vinder eller sådan noget, ikke? Så, ja. Så tror jeg, du får penge. Ja, så er det noget med, så får du et eller andet antal penge. Jeg bare er lige på sidste pladsen der. Det er lige meget klant. Prøv at se, jeg er Bugatti. Fuck. Hallo også? Ja, ja. Nej! Bænene! Turbo. Ja. Ej, hvem er det, der crashede mig der? Hvem er det, der... Det var mig. Hvordan kan I være så retarded mod mig, mand? Theo Kearney, mand! Hold kæft, mand. Fjerde mand. Nej. Jeg kan ikke lide ham, der Theo, mand. Sprang han der? Ja. Yes, mand! Fordi så har han ikke missiler mod mig lige nu. Ej! Nej, han kører mig sgu ikke af engang! For helvede, det holder ikke 100 penge. Det holder 1000 penge. For helvede. Nej. Jeg blev kørt i stykker. Ja, du ligger på 4. plads, gør du ikke, Rasmus? Nej, jeg ligger på 2. Fuck. Øv. For helvede, mand. Jeg troede lige, at du lå på 4. plads, mand. Så kunne du bare lære det. Nå, han lavede suicide. Fuck, hvor sygt. Jeg håber, der er en eller anden, der crasher det, han. Er der ikke en eller anden, der kan crashe hinanden? Jeg crasher sikkert om lidt, så... Som altid. Men det er også bare det der med, at man bliver crashet i starten, ikke? Altså, det er jo... Ja, det er virkelig dårlig stil, dem, ja, der gør det. Det er så klammer. Altså, ja. Også det der med, at man sådan chiller bare med førstepladsen, og så lige bliver så... så er der en grøn bil, jeg nævner ikke navn. Så er der en grøn bil, der sådan kommer bare en bombe. Altså, hvad... Ah! Yes, jeg klarede hoppet. Jeg er sådan, hvad fanden sker no! Der? No! Theo, han brugte min hemmelige plan, hvor man kører udenom hoppet! Han snidte for Theo, eller hvad? Ham, der kørte mig over... LOL, så kørte Theo udenom hoppet! Ja. Yeah. Oh, bror man. Det overvejede jeg at gøre! Bror man. Rasmus, du skal lige... Pis! Nej! Jeg sagde, jeg ville lade dig vinde, Jonas. Ja, så klamme, mand.
I er så klamme. Så er det ikke, der prøver at skyde missiler efter mig, når jeg er det var så lidt, Jonas. det var ikke meningen. Nej, det var ej. Men, for helvede, mand. Nej, hvor er det vigtigt det her, mand. Nej. Du vandt da ikke, Jonas. Nej, men jeg kom på anden. Nej, det var bare fordi han kom foran mig, mand. Ja. Hey. Til prøve at jump igen. Ja, bare sidste gang. Okay, sidste gang. Så det er ikke, der... Det kan jo ikke passe, jeg skal tabe igen. Nej, jeg taber ikke for tredje gang igen. Helvede, jeg glæder der, mand. Jeg tror sgu mit hjerte, det er lige ved at springe. Det er første gang, Jonas har vundet over mig. Fire måneder eller sådan noget. Ja. Indtil vi taber det næste. Ja, han taber det højt. Jeg er ikke så håber jeg så højt, som mine forældre siger. For helvede, hold din kæft, mand. Hold din kæft. Det holder ikke 100. Så siger jeg, jamen det er fordi Baloo han sover, han snorker, så, ja. Ah, okay. Men det skal du også have plads til. Ja. Ja, it's a son of the police. Hvad skal jeg tage for en? Skal jeg tage adder? Ja, det gør jeg. Ja, jeg har taget mine adder. Adder. Min adder. Okay, jeg ser hvad der sker her. Mens dette øjeblik. Åh, jeg starter først ud. Jeg ligger på en dejlig anden plads allerede, tror jeg. Er det ikke? Jo, ja. Ja. Nå, jeg har spawnet med bomber til at starte med. Haha, Jonas. Ej, det passer ikke. Så fik man lige turbo der. Ja, det gjorde man nemlig. Der var lige en, der prøvede at crash mig der. Nej, I skal ikke crashe mig. Det gik ikke så godt. Nej, det er Jonas. Det er Jonas, der prøvede at crash der. Nej, piss og lort. Nej. Det holder ikke 100 der, det holder 1. Jonas, jeg kan af motorvejen. Jeg kan fucking af motorvejen. What the fuck? For helvede, mand. Nej. Så skal min controller der klæde lidt. I er så klam. Ja, vi er. Going for XP, du er klam. Tak, jeg gør mit bedste. Det er det bedste for at være helt klar. Nej, nej, nej. Og han stinker også, fuck dig. Men det er rigtigt, det er derfor jeg ikke laver damer inde på natklubben. Eller altså bare ved bare være en stripbar. Klubben. Ja. Det på, ej, du ved ikke hvad en stripklub hedder. Nej, men det er fordi jeg troede... Ej, seriøs mand, jeg lavede lige lidt med dig, så kommer du bare... Ja. La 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 la. Okay. Ah! Fuck, helvede, jeg kan mærke at komme op på en fjerdeplads. Jeg har bare crashet sådan 3 gange, 4 gange. Nej, nej. Nå Jonas, hvordan føles det at tabe den igen? Åh, var det sygt landet ellers? Jamen, det går vel godt, altså, når man tænker på, at... Ja, lige meget. Jeg er klam, det. Oh, that double salto! That double salto! Go, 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 go! Kan jeg måske få en god... Nej, du kan ej. Kan jeg måske... Nej. Okay, bare lige over den der pro, vi ses, og du må have det af. Helvedes til. Nå, nej, okay. Nej, du er syg i hovedet, ham der. Jeg kom på en tredje eller en fjerde plads. Hvad laver? Nej, tredje plads. Ja. Jonas. Jeg troede rigtig... Nå, du ikke kørt i mål. Jo, sådan. Jo, yeah, første. Fjerde plads. Den her plads, den kender vi jo alle sammen. Eller, det gør jeg i hvert fald. Jonas kender den rigtig godt og grundigt. Ja, ja. 8 JP og $530. Jamen tak, jeg bliver sgu da helt millionær af det der $530. det har jeg sgu aldrig fået før. Men ja, skal vi ikke sige det? Jo. Så drenger piger, tusind tak for I så meget. Husk at give visen et like, og selvfølgelig hvis I kunne lide den her video, så skriv den i kommentarfeltet. Så vi ved, hvad vi skal lave i de andre videoer. Måske kan vi blive ved med at lave det, det ved vi aldrig. Men i hvert fald tak fordi du gad være med, Valdemar. Det har været hyggeligt. Selv tak. Jo, men ja, vi ses til næste video. Glædelig jul. Peace out.